Hej og velkommen til Polle Monopolet. Det er fredag i dag, og vi er klar med dagens podcast afsnit. Dagens tema, det er idrætsskader. Og med i studiet i dag, der har jeg 2 eksperter med og fysioterapeutstuderende. På min venstre side, der har jeg min gode ven Asger. Og på min højre side, der har jeg Thea. Velkommen til jer 2. Tusind tak. Meget glad for, at vi må være her, begge 2. Ja, meget. Meget. Rigtig meget. Og vi har fået et dilemma indsendt. Det lyder således. Det er fra en topatlet, lad os kalde hende den frustrerede håndboldspiller, der har skrevet anonym den. Og hun har skrevet således: Hej Polle og Monopolet. Jeg er en kvinde på 24 år, der har dykket håndbold hele mit liv. Så dagligt spiller jeg professionelt, men da jeg for 4 måneder siden sprang mit forreste korsbånd, er jeg pt. Ude. Håndbold har altid været en stor del af min familie. Mine forældre har altid bakket op og været der til alle mine kampe og kørt mig til træning, og jeg føler, har også dedikeret deres liv til, at jeg kunne udleve min drøm som håndboldspiller. Jeg skriver til jer i dag, fordi jeg finder mig lidt i et livsdilemma, og ikke føler, at der er andre at snakke med. Jeg har igennem hele forløbet og har svært ved at vende mig til livet som korsbåndsskade og acceptere min nye hverdag. Jeg har været vant til at kunne give mig 100% til træning, og har altid præsteret mit bedste på håndboldbanen. Jeg har altid været en del af startopstillingen og føler nu, at min plads på holdet allerede er væk. Min genoptræning har indtil videre været et hårdt forløb, præget mange smerter, og jeg føler ikke, at der har været den store fremgang. På trods af, at min fysioterapeut prøver at forsikre mig om, at jeg er godt med. Jeg er meget bekymret for fremtiden og for om den samme skade vil ske igen, når jeg kommer tilbage på banen. Mit største problem er, at jeg føler, at jeg skuffer min familie, da jeg ikke kan leve op til deres forventninger længere. Jeg føler mig ikke længere som den glade, aktive pige, jeg var, og alt det, som jeg har arbejdet for hele mit liv, synes jeg er spildt. Jeg håber, I kan hjælpe mig med at sætte nogle positive tanker i gang. Hilsen, en meget frustreret håndboldspiller. Det handler om sportsskader. Så tænker jeg, Thea, om du måske ikke vil starte med kort at fortælle, hvordan sportsskader kan påvirke sådan en topatlet, som hende vi har med at gøre her. Jo, det vil jeg meget gerne. Altså, idræts- og sportsskader er jo meget hyppige. Det ser vi ofte. Og nogle af de typiske, både følelsesmæssige og adfærdsmæssige reaktioner, vi ser fra de her topatleter, der bliver ramt af en sportsskade, er den her oplevelse af isolation. Mange fornægter lidt den her skade, som de er blevet ramt af, og går måske lidt i en choktilstand. Så føler de ofte et tab af identitet. De får en hel masse frygt og bekymring for, hvordan fremtiden ser ud, hvilket ofte fører med sig, at man får et fald i selvtillid, fordi man nu ikke længere kan gøre det, som man tidligere har kunnet. Og ofte føler der også et fald i performance efter skaden med. Og hvordan man så håndterer sådan en skade og reagerer på det, det er selvfølgelig meget forskelligt. Nu nævnte jeg nogle af de typiske, som vi ser, men alt efter hvilken atlet man er, så reagerer vi lidt forskelligt. Og det er det, vi også kan kalde coping, altså hvordan vi håndterer den her skade. Og coping, den kan afhænge af lidt forskellige ting. Både vores støtte fra sådan vores omgivelser, det kan være forældre eller venner eller andre ting. Vores sociale færdigheder, og så selvfølgelig vores individuelle ressourcer. Altså hvordan vi ligesom oplever livet, kan man vel egentlig godt sige. Og så om den her fare eller trussel, som vi føler, vi er blevet udsat for, om den er forbigående eller vedvarende. Og når vi snakker sportsskader, så må vi jo sige, at den er rimelig vedvarende for de fleste. Når jeg lige hører om Simone her, der har skrevet ind, så lægger jeg meget mærke til det her med, at hun siger noget med, at hun har svært ved sådan at acceptere sin skade og finde ind i det nye liv, som hun nu har fået. Så hun gør måske i høj grad brug af den coping-strategi, som vi kalder flugt og undgåelse, som man måske kan sige at være negativ, i hvert fald på den lange bane, fordi man egentlig bare skubber problemet længere og længere væk, og at hun ikke rigtig deltager i den her genoptræning. På den anden side kan man så sige, at hun også gør brug af det her med at opsøge noget støtte. Nu har hun skrevet ind til podcasten her, og hun nævner også en fysioterapeut, som hun snakker lidt med. Tak til jer.
Men det her med coping, du lige kommer ind på her, det er jo meget sådan i starten af sådan et forløb, når man lige skal håndtere ens nye situation. Og der er nu hende, vi har med at gøre her, hun er jo kommet, hun er 4 måneder henne i sit skadesforløb med den her korsbåndsskade. Så der er måske også nogle andre ting, der kunne være lidt i fokus, og der kunne jeg høre, hvad tænker du kunne være lidt i fokus, når man er kommet så langt hen, når man er der i forløbet? Jo, altså, når hun nu er nået til den der rehabiliterings- og recovery-fasen, så er der jo ting, man egentlig burde have fokus på, og det kunne for eksempel være sådan det her med, at vi skal jo fastholde hendes motivation i forhold til genoptræningen, sådan at man ligesom vedligeholder og kommer til de her træninger. Så er det også det der med, at vi så skal forbedre hendes mestringsstrategier. Og udover det, så skal hun jo egentlig også blive sådan orienteret om det her mulige tilbagefald, der kan være i genoptræningen. Mest også bare for, at hvis det sker, hun så ikke mister den her motivation. Så ja. Mm. Nu lægger jeg mærke til, at du nævner lige mestringsstrategier. Og der tænker jeg ved ikke om, hvem der lige har lyst til at byde ind på den, om der er nogen, der vil prøve at sætte nogle ord på, hvad mestringsstrategier, hvad kunne det være konkret, og hvordan kan det hjælpe vores frustrerede håndboldspillere videre i et forløb at træne sine mestringsstrategier? Jo, altså sådan helt overordnet, så er mestringsstrategier sådan de metoder og teknikker, som vi mennesker vi tager sådan i brug, for bedre at kunne håndtere de stressede situationer, som vores krop oplever og føler sig udfordret eller truet af. Og for ligesom at gå lidt mere i dybden med vores lytters situation, så er det simpelthen det her med, at din langvarige skade og frustrationer og frygt for ikke at komme tilbage til dit gamle niveau, som er det, der fylder. Jo bedre du bliver til at bruge mestringsstrategierne, desto lettere vil det blive for dig at komme igennem din genoptræning. Det er meget normalt, at man har de her tanker. Men der er nogle ting, du kan gøre for at træne dine mestringsstrategier. Og det første, det kunne fx være at sætte et meget realistisk mål for din rehabilitering og recovery, for ligesom at få de her små sejre og sørge for, at du har en følelse af fremgang, kan man egentlig sige. Så kunne det også være, at du skulle styrke sådan din egen self-efficacy, det vil sige, med andre ord, troen på dig selv, og evnen til sådan at kapere de her givende opgaver, som du bliver stillet overfor. Så kunne det også være, at du bare begynder at bruge noget positive self-talk, og det er i bund og grund positivt. Snak positivt til dig selv. Det kunne for eksempel være, du om morgenen minder dig om, min krop bliver stærkere dag for dag, for ligesom at starte det hele ud med et positivt mindset. Så kunne det også være sådan visualisering. Og når man snakker om visualisering, så er det der med, at man skal visualisere sig tilbage til kamp, og så ligesom give dig selv muligheden for at mærke, altså hvilke tanker, der ligesom går igennem hovedet, og hvilke følelser det giver dig. Og så ved man ligesom, hvad man har at arbejde med. Både de negative tanker, og man har også mulighed for ligesom at arbejde med den her følelse af sejr og overskud igen. Noget af det næste, jeg ligesom vil lægge lidt vægt på i det dilemma, vi har fået indsendt, det er hendes bekymringer, eller bekymrende tanker omkring sin identitet og fremtid. Og der kunne jeg godt tænke mig at høre til, hvad du lægger i det. Ja, altså jeg tænker jo lidt, at det nok er hendes hjerne, der går ind og spiller hende et lille pus, og grundet den situation, hun nu er i med den her sportsskade, så ligesom begynder at forestille sig de værst tænkelige scenarier. Det kan være sådan noget som, at hun føler, hun har mistet en del af sig selv, og hvad hvis hun bliver skadet igen, lige efter hun er kommet tilbage, eller mister sin plads på holdet. Og det er det, vi kalder katastrofetanker. Så når de samme tanker kører i ring, og man ligesom bliver ved med at tænke over det samme igen og igen, uden egentlig at komme rigtig videre, så er det det, vi kalder for rumination. Og til hende, håndboldspilleren her, så vil jeg sige, at når det sker, så prøv at sætte tid på din bekymring. Det vil altså sige, at du kan give dig selv 3 eller 5 minutter til ligesom at tænke over det her, og så prøv at lægge tankerne lidt til side. Det kan også være, at man går og overdriver mange ting i sine tanker. Så det vil altså sige, at man gør situationen meget værre, end den er, og man ser kun det negative i alting. Her kan hun forsøge at bryde det op i lidt mindre dele,
Så man prøver at kigge lidt mere kortsigtet på, hvad det næste lille skridt er i genoptræningen. Og så til sidst, så lyder det lidt som om, at hun også har en følelse af, at hun har mistet lidt kontrol over den her situation, og måske nogle gange føler, at der er intet, der nytter. Sådan lidt en form for hjælpeløshed. Og til det, der kan jeg kun sige, at hun må prøve at fejre de her små fremskridt, som Asger også var inde på lige før, og minde sig selv lidt om, at fremskridt tager tid, men at der jo er lagt en plan for hende. Nu er vi nået mod noget af det sidste, vi skal snakke om i dag, men det er, vi har jo lige givet en teaser til, at der lige skulle komme nogle gode råd. Der ved Asger til, at I har taget noget med hjemmefra. Det redskab, vi har taget med i dag, er det, vi kalder for adfærdseksperimentet. Og ideen bag et adfærdseksperiment, det er, at vi sådan ligesom prøver at skære ind til benet af, hvad der er årsagen til den her mentale blokade. Og kan man sige, det er jo meget sådan, hvor vi går ind og så har sådan fokus på de tanker og bevisninger, der er årsagen til den her begrænsning i præstationen. Og Thea, det er jo sådan, at vi bygger det op på en meget speciel måde. Vil du ikke lige komme lidt ind på det? Jo. Som I kan se i skemaet her, som vi oftest bruger, når vi laver sådan nogle adfærdseksperimenter, så er der ligesom 5 overskrifter, og i den første, der hedder situation, der kan man ligesom notere sig den begrænsning, som man oplever. Det kunne være noget, man er bange for, eller føler, eller et eller andet. I en sportsrelateret... Du mener selvfølgelig sådan en sportsrelateret sådan situation. Er det ikke rigtigt? Ja, præcis. Ja. Situation. Der kunne det være, at man var nervøs for at komme tilbage og spille en kamp, efter man har været ude i, lad os bare sige, et års tid med en korsbåndsskade. Så laver man så ligesom en forudsigelse af, hvad er det egentlig, jeg tror, at der går galt, når jeg kommer tilbage til kamp. Hvad er det, der bekymrer mig omkring det. Selve adfærdseksperimentet, som vi så har i midten, der er det ligesom den handling, som man iværksætter. Og det kan både være, at man går direkte til det og gør det, som man egentlig frygter, men man kan også brække det lidt ned i bidder. Og det kunne for eksempel være, at man så starter med at løbe lidt på sidelinjen eller lave nogle øvelser med noget retningsskift, hvis det er det, man er mest nervøs for. Og til sidst, så er det ligesom, vi går ind og evaluerer på, hvad skete der så, og hvilke følelser fik jeg egentlig undervejs her. Og ofte vil man så opdage, at kroppen egentlig kan meget mere, end man så lige går og tror, og det kan give en ny og lidt mere realistisk erfaring på, hvad man så kan. Ja, tak for det, I to. Det var det, vi nåede i dag. Det var sgu så lidt. Tak til alle, der har lyttet med, eller lytter med. Og tusind tak til den frustrerede håndboldspiller for dilemmaet. Næste gang, der får vi besøg af en tidligere Flying Superkids stjerne, Joachim Wilhelmsen. Han har været igennem et meget stressende forløb, og det er en god anledning til, at der skal snakke lidt om noget stress med den blandt andet og sådan lidt. Så der er noget frem til næste uge. Og hvis du derude sidder og har oplevet at være i en stressende situation, eller oplevet en skade, eller et eller andet, der har været svært at håndtere, så kan du sende en mail til poliomonopolet @hjælp.dk, eller give os et kald på 4x69. Og så her til sidst vil jeg selvfølgelig lige sige tusind tak til Asger Thea, fordi vi var med i dag, og så lige slutte af med en lille metafor omkring hvad kan man sige, dagens tema idrætsskader, at man kunne se det lidt et skadesforløb som at være i en tåget skov. Det er lidt svært at se langt frem, men hvis du kigger ned på fødderne, så kan du trods alt se et skridt frem ad gangen. Tak fordi I lyttede med.